Det er langfredag, en dag vi ofte tænker på med smerte og ydmyghed. På engelsk kaldes dagen for Good Friday, altså gode fredag. Det kan synes paradoksalt, og dog, for uden langfredag var der ingen opstandelsesmorgen. Uden Jesu død ville der ikke være noget evigt liv. Og derfor er det en god fredag, trods alt. Jeg læser dagens evangelium, og dette hellige evangelium skrives af evangelisten Johannes. Så tog de Jesus med sig. Han bar selv korset og gik ud til det sted, som kaldes hovedskalsted, og som på hebraisk hedder Golgata, hvor de korsfæstede ham, og sammen med ham to andre, en på hver side med Jesus i midten. Pilatus havde lavet en indskrift og sat den på korset. Den lød: Jesus fra Nazaret, jødernes konge. Den indskrift læste mange af jøderne, for stedet, hvor Jesus blev korsfæstet, lå nær ved byen, og den var skrevet på hebraisk, latin og græsk. Jødernes ypperste præster sagde nu til Pilatus: skriv ikke jødernes konge, men han sagde: jeg er jødernes konge. Pilatus svarede: hvad jeg skrev, det skrev jeg. Da soldaterne havde korsfæstet Jesus, tog de hans klæder og delte dem i fire dele, en del til hver soldat. Også kjortlen tog de, men den var uden sammensyninger, et vævet stykke fra øverst til nederst. Og derfor sagde de til hinanden: lad os ikke rive den i stykker, men trække lod om, hvem der skal have den. For sådan skulle det skriftord gå i opfyldelse. De delte mine klæder mellem sig. De kastede lod om min klædning. Det gjorde soldaterne altså. Men ved Jesu kors stod hans mor, hans mors søster, Maria, Klopas' hustru og Maria Magdalene. Da Jesus så sin mor og ved siden af hende den disciple, han elskede, sagde han til sin mor: kvinde, der er din søn. Derpå sagde han til disciplen: der er din mor. Fra den time tog disciplen hende hjem til sig. Derefter, da Jesus vidste, at alt nu var fuldbragt, og for at skriften skulle opfyldes, sagde han: jeg tørster. Der stod et kar fyldt med eddike. De satte så en svamp fyldt med eddike på en isopstengel og stak den op til hans mund. Da Jesus havde fået eddiken, sagde han: det er fuldbragt. Og han bøjede hovedet og opgav ånden. Det var forberedelsesdag, og for at lægemerne ikke skulle blive hængende på korset sabbatten over, for det var en stor sabbatsdag, bad jøderne Pilatus om, at de korsfæstedes ben måtte blive knust, og de døde taget ned. Så kom soldaterne og knuste benene på den første og på den anden, som var korsfæstet sammen med Jesus. Da de kom til Jesus og så, at han allerede var død, knuste de ikke hans ben. Men en af soldaterne stak ham i siden med et spyd, og der kom straks blod og vand ud. Den, der har set det og vidnet om det, for at også I skal tro, og hans vidnesbyrd er sandt, og han ved, at han taler sandt. Dette skete, for at det skriftord skulle gå i opfyldelse: ingen af hans knogler må blive knust. Og atter et andet skriftord siger: de skal se hen til ham, de har gennemboret. Amen. Amen.
Og lad os bede sammen. Gud, i verden er der mørke, og i os er der mørke, om ikke dit lys trænger herind. Hvem er du, Gud, siden du kan elske os så meget, at du gav din søn for at føre os tilbage til dig? Hvem er vi, Gud, siden du kan elske os så meget, at du lod det ske? Vores kærlighed rækker knap nok til vores egne, og derfor dømte vi din søn for at slippe for at høre på ham, og for at slippe for at skulle se os selv med hans øjne. Og vi gør det igen og igen. Vi korsfester kærligheden. Men du, Herre, slipper os ikke. Din kærlighed favner os alle, onde som gode. Og du frikender os ved Jesus Kristus, for at vi skal leve og tro og selv bære kærligheden videre. Amen.